Leningrad, 1942. Nazi-Tysklands hær har belejret og udsultet byen. Folk dør for hvert minut, der går af sult. Inde i byen er man mere miste håbet, livet, maden. Det eneste, der er tilbage, det er lyden af den her metronom, der tækker. Der får byens eneste overlevende dirigent følgende opgave. Saml et orkester. Spil den musik, der bærer byens navn, Leningrad-symfonien. Giv håb. Kom. Kom og hør fortællingen om byen, der ikke vil give op. Og fik håb af musikken.